Jeg personligt begyndte at høre sådan noget new soul i sådan i midten af gymnasiet. Begyndte at høre Erykah Badu og D'Angelo. Og det er noget, jeg stadig vender tilbage til, og jeg sagtens kan identificere i vores musik også. Det er sådan lidt der, det startede for mig, hvad angår den vibe, jeg synes, spiller i det her. Jeg vender hele tiden tilbage til sådan en fuldstændig vanvittig fed live-koncert med Erykah Badu til sådan noget VH1 Soul Stage et eller andet. Det er bare så nuller-agtigt, og bare gigaband og kor, og det er bare sindssygt fedt, og de spiller bare vanvittigt godt, og så er hun også bare egentlig sejeste. Og så har jeg også været mega inspireret af en helt bestemt trommeslager, som så lidt ændrede mit spil, som hedder Chris Dave, og så har jeg sjovt nok fundet ud af, at jeg har nogle spillere i den video. Når jeg så er vendt tilbage til den, som jeg så nu gør. Og det er jo rimelig convenient, så. Det tror jeg aldrig, jeg står med, jeg synes er fedt. Så det vil jeg altid vende tilbage til et eller andet sted. Og ja. Jeg startede faktisk med at spille klassisk musik, jeg var på en Rudolf skole. Så jeg startede med at spille violin og spiller noget saxofon og sådan. Så fandt jeg klaveret. Det vidste jeg ikke. Vidste ikke? Nej, okay. Jeg kan jeg har ikke du har ikke spillet violin, du er ikke? Jeg var faktisk god. Jeg spillede som en, der hedder Karen Vesterberg, Birk Vesterberg. Damn. Er det en rigtig person? Det er en rigtig person. Nå, okay. Sygt. Whatever. Så jeg tror, det var måske 6. eller 7. klasse, der fik jeg så en klaverlærer, og han introducerede mig så for jazz, og det synes jeg var mega interessant at spille sådan frit og løst og spille mere med hinanden end at spille efter bladet, spille efter noder og sådan det hele skal være så uptight agtig stemning, ikke? I takt med, at jeg spillede mere og mere jazz, så fandt jeg også ud af, at jeg havde brug for noget mere groove. Så begyndte jeg ligesom at prøve at trække jazzen med over i en mere hiphoppet stemning. Jeg vil sige, at jeg kommer fra jazz, og det er den genre, der nok har inspireret mig mest. Og som jeg prøver at putte over i i vores musik. Helt klart, han. Ja. Jamen, hvad hedder det? Hvad skal man sige? Jeg startede med at spille afrikanske trommer, mand, dengang jeg var lille, mand. Hvad skal man sige? Altså, jeg elsker at spille rødder. Altså, rødder i alle forskellige former, mand. Hvor jeg, altså sådan, altså jazz og hiphop og blues og alt det der, man du ved, har ligesom rødder i afrikansk musik. Så jeg tænker ligesom, eller jeg følte ligesom, da jeg begyndte at spille mere hiphop, man, og jeg på efterskolen hørte ham her, Robert Glasper, udgive en, hvad hedder det, en plade, der hedder Black Radio. Så var jeg sådan, shit, man, det der, det minder mig bare så meget om de ting, jeg plejer at spille, man. Og så kom jeg også ligesom til den konklusion, at ligesom, okay, man, han spiller nogle ting, eller meget af det hiphop, vi hører, man, det, hvad skal man sige, hvad hedder det, en udvikling af nogle rødder, som, hvad skal man sige, der slaverne i den tid, det kom til USA, man. Og der synes jeg bare ligesom, at hiphop er så nice, og det neo-soul, vi spiller der, det er en udvikling af noget gammelt, hvad skal man sige, noget gammelt, der er blevet taget med derop, man, og så blev der lavet jazzmusik, og så nu blev der lavet hiphop og trap og alt det der, hvad skal man sige, som folk arbejder med i dag, man. Så jeg synes bare, det er så spændende det der med sådan ligesom, hvad skal man sige, eller i hvert fald en af de grunde til, at jeg synes, det er så spændende, fordi det er en videre udvikling. Og jeg synes, det er fedt at kunne være med til at sådan, i hvert fald tænker jeg at prøve sådan at selv at finde ud af, hvordan man kan sætte sit præg på, hvordan noget, der har været i, hvad skal man sige, i slut 90'erne, slut 80'erne. Ja. Så det vil jeg sige, man, jeg prøver egentlig bare, ja.
og søge, du ved, man elsker også helt vildt meget gospelmusik, og tjekker det ud, for det er for sindssygt, den der kirke, man, hvad de har gang i, og alt det der, man. Så ja, det kan jeg godt sige, man. Det er jeg klar på, man. Hvad med reggae? Reggae-musik, ja, selvfølgelig, man. Men hvad skal man sige, det er jo igen, ja, rødder, som bare er blevet trukket til Jamaica, man. Og ligesom er blevet udviklet der, man. Jeg så, synes, det, ja. Men helt særligt, ja, jeg elsker reggae. Jamen, det ved du. Det ved du, man. Jeg elsker reggae, man, har spillet det så det sindssygt meget, man. Og jeg drager nok også nogle paralleller, man, når det jeg spiller det. Min hiphop, man. Det gør du. Det er også det, jeg synes, der er så fedt med vores musik. Altså, at vi tit mødes på den der måde, hvor jeg kommer med noget jazz, og lige pludselig så hører jeg en eller anden reggae bass line, og jeg er sådan, okay, det kan et eller andet, ikke? Og så lige pludselig så er det bare, okay, shit, man. Okay, nu er vi lige pludselig blandet et eller andet her, som er en cocktail og alt muligt. Og så føler jeg, at det giver mening for os alle sammen, men det giver også mening for os hver især. Og det synes jeg er fucking nice. Ja. Vi er også bare, vi har lyttet til Robert Glasper, alle tre også. Og netop det er sjovt, jeg tror. Jeg ved ikke, om det her direkte inspireret os til at ligesom også være sådan lidt konceptuelle i forhold til at arbejde. Ikke bare sådan som en enhed, men også, du ved, arbejde med, lave samarbejde med andre sådan under vores navn. Sådan, så vi ikke, vi er jo et instrumentalt band. Men det der med, at vi vil ikke sådan være bundet af, så skal det altid være i den samme konstellation. Så det er fedt, hvis vi så laver et eller andet nummer, og det giver mening for os. Vil det ikke være nice, hvis der var noget sang eller noget rap på det her track? Så popper det lige op, nogle gange, hvad der lige giver mening, og så har vi som regel en eller anden i tankerne, som vi synes er nice, som vi så kontakter, eller vi kender i forvejen, og så prøver vi at lave noget sammen med dem. Og det er fedt at kunne gøre begge dele. Jeg synes også, når vi gør det, altså, så opstår der også noget magi. For der kommer et lag mere udefra. Altså der kommer en person med en masse andet bagage. Og det er noget nyt hver gang. Det er noget nyt hver gang. Og det gør også bare, at vi stepper op, fordi vi bliver inspireret af de mennesker, vi arbejder sammen med. Og så bliver det lige pludselig til noget helt andet. Vi ved jo aldrig, hvad det er, vi går ind til, når vi skal arbejde med en person. Og jeg synes, når vi har arbejdet med nogen, som ikke er os, altså når vi kun arbejder os tre, så kan det være fedt at få den der friske energi udefra, og den ryger direkte ind i os alle tre. Ja. Og gør, at vi skaber endnu mere magi. Helt sikkert, det er sundt. Ja. Der er nogen, der siger, at vi spiller fremtidsjazz. Så ja, jeg synes, vi udvikler os ret stærkt. Altså vi startede jo med at spille akustisk, ikke? Altså bare sådan, jeg spillede som regel bare med en Rhodes-lyd eller en klaverlyd, og du spillede på dit akustiske sæt. Men vi har ligesom også, vi har ligesom fået helt vildt meget, mange flere lag på, synes jeg. Jeg synes ikke altid, at vi lyder, det lyder som om vi er tre personer, der spiller. Vi har fået integreret SPD'en vildt godt, og min søn også for eksempel. Ja, som jeg sagde, så vi startede ret akustisk, og nu synes jeg, at vi ligger i et lidt mere sådan svævende univers. Lidt mere drømmende nogle gange i hvert fald. Men jeg tror, vi er, lige nu der er vi i en periode, hvor vi er i en balance mellem akustisk musik og syntetisk musik. Og prøve at skabe et eller andet lækkert der på den måde. Ja, altså vi har altid leget meget med det der med, at der kommer sådan nogle, at du ved, der skal være en stærk kontrast i de samme, altså i et nummer for eksempel, du ved, fordi vi gerne have, at det både har den organiske sådan lyd, men også at kunne switch op i det samme nummer til den mere sådan elektroniske, sådan psykedeliske vibe. Og det er både fordi vi er meget rooted i, du ved, i hiphop, men også har hørt jazz alle tre, og vil gerne kunne gøre begge dele, og synes, at det er fedt, når det spiller sammen. Og det er altid fedt at tage fusen på lytteren ved at switch det op ved at gå over til et eller andet helt nøjerende elektronisk groove, når man lige er kommet fra et eller andet
organisk jazzet-agtigt. Mm. Så går et eller andet sådan elektronik-agtigt. Ja. Jeg synes i hvert fald, at man kan både høre, du ved, man kan både høre en jazz-trio i os, men man kan også høre referencer til sådan noget som Flying Lotus og Taylor McFerrin, synes jeg i hvert fald. Sådan noget med sådan analog lyd, elektroniske trommer, og så fra det ene øjeblik til det andet, så switcher det over i en støvet organisk lyd af Rhodes, for eksempel. Okay. Jeg kan lige prøve at vise mit, det nummer, jeg har taget med. Det er et cover af et Flylow-nummer. Det er en dude, der hedder Bing Beats, der laver en masse forskellige covers. Man kan tjekke ham ud på YouTube. Noget der cover af et Flylow-nummer, der hedder Getting There. Og det han synes, han gør, det er, at han er sådan en one-man army. Han looper en masse forskellige instrumenter. Prøver at, ligesom at kreere de her lyde, som Flylow har siddet og lavet på computeren, akustisk eller sådan med rigtige instrumenter, hvis man kan sige det sådan. Det han gør, det er, at han tager og lytter til det her nummer, og så har han bare et kæmpe lager af en masse forskellige instrumenter, han har samlet på igennem tiden. Og så finder han ligesom frem til, i det her nummer, der spiller han for eksempel på en typewriter og bruger den som en hi-hat, du ved, og så... Så går han videre op, og så spiller han på en gong, sådan bare super inspirerende at se den måde, han arbejder på, og den kreativitet, man kan mærke, han har. Ja. Og sygt, hvor smooth det bare sådan foregår, du ved, det er bare fra det ene til det andet. Ja. Sådan lynhurtigt, og det lyder bare sygt. Jeg har også taget et nummer med, som jeg vil anbefale eller snakke om. Det er et band, der hedder Curated, som jeg har lyttet sindssygt meget til. Som jeg hørt for 2 år tilbage, og har bare hørt helt i smadret. Men det er også noget, jeg vender tilbage til hele tiden. Det er sådan en australsk band på 4 mennesker, og det, jeg synes, det er en sådan helt vanvittig fusion, de har af forskellige genrer. Og man kan virkelig, for eksempel, man kan høre, de har sådan hip-hop og new soul vibe, men de kan også finde på at switch over i noget sådan latin og sådan helt vildt elektronisk også nogle gange. Og det er i hvert fald noget, som jeg inspirerer meget, også i den måde, jeg spiller på. For eksempel ham trommeslageren, han inkorporerer bare så mange sådan... altså han spiller meget percussion på samme tid med, at han også spiller trommer. Og det lyder bare sådan helt vildt sammenspillet. Og så alligevel ikke, fordi det ligger sådan helt nøjere sammen. Men de er bare helt vildt enige om, hvor de vil hen med det også. Og så har de også bare en vanvittig energi, især en forsanger, Napalm, som bare er sindssygt sej. Og synger helt vanvittigt. Det var i hvert fald lidt en milestone for mig, må jeg nok sige, da jeg hørte det band. Det var virkelig et sådan lidt next level-agtigt, synes jeg. Det var sådan lidt... De leger i hvert fald med noget, de rykker i hvert fald grænserne for, hvad man tror, man kan i et nummer, synes jeg.